Hej med jer. Har du tidligere skulle arbejde i et projekt, der var udviklet i en ældre TwinCAD-version, end den, der er på dit udviklingssystem, så er du sikkert bekendt med vores Remote Manager. Men i 4026 er der en lille ting, som man skal være opmærksom på. Mit navn er Simon, og du kommer til at lære noget i dag. Som man kan se her, så har jeg min Package Manager åben. Og ind under Available-fanen heroppe, kan man se øverst deroppe, der ligger der noget, der hedder TwinCAD Standard Remote Manager. Den vælger jeg at installere på min system. Mens den installerer, så kunne vi godt tænke os at vide, hvad det er, du gerne vil se videoer omkring. Så smid en kommentar under videoen, og så kommer ideen på tegnebrættet med det samme. Når den er færdig med at installere, går jeg ned og åbner min TwinCAD. Og som altid går jeg heroppe i hjørnet og vælger den version af TwinCAD, jeg gerne vil arbejde i. Men hov, den version af 4024, vi lige installeret, er her ikke. Dette skyldes, at Remote Manager-funktionen er lavet til 32-bit, og lige nu har jeg kun en 64-bit TwinCAD Shell installeret. For at få installeret 32-bit udgaven, går jeg tilbage i min Package Manager og trykker heroppe på tandhjulene og venter på, at den bliver færdig med at load hernede. Jeg sætter et flueben i den øverste hop også og trykker på gem. Og det starter installationen af 32-bit udgaven. Når den er færdig, kan jeg igen gå herned og højreklik på min TwinCAD-ikon. Og jeg kan nu se, at 32-bit udgaven ligger her. Jeg prøver at åbne den op. Går igen op i drop-down-menuen heroppe og kan se, at nu ligger 4024 udgaven heroppe. Hvis du lærte noget af den her video, så giv den et like og abonner på kanalen, så vi ved, at du gerne vil se flere videoer. Tak fordi du så med, og så ses vi i den næste.